Hej alle sammen. I forhold til sidst, så havde jeg en normal celle, og det fik vi lidt over til, selvfølgelig. Men jeg fik snakket med inspektøren om det. Altså, vi ser, det er det min gamle, det er min celle. Det ser jo faktisk rigtig nok ud, alt det her. Vi kan lige tage det med os, fordi vi skal faktisk vi får en ny celle. Med til den. Og det gik jo egentlig meget godt. Jeg spurgte ham, hvad skal jeg til for? Hvad skal jeg gøre for at få den her celle? Eller få designet mig en celle? Og vi kom faktisk på enmandsfod om tingene. Hvis jeg så er der lidt at være. Vi har lige alle de gode ting med os. Kyllingen selvfølgelig. Og vi har selvfølgelig også ovenpå. Vi må hellere løbe derhen. Det er risikabelt at løbe med så mange ting, jeg ved det godt. Men som sagt, vi skal have 20 millioner, og dem de er altså ikke bare sådan lige at skaffe. Lad os lige få noget fuld mad, det kan vi ikke få. Først om en 20 minutters tid. Det er fint. Vi skal passe på. Episkongen. Så jeg fik at vide, at den skulle ligge herhen et sted. Her bor Mr. Brevenas. Det var mig. Gyden der åben. Wow. En pladespiller. Det må vi lige sende for. Fedest. Og ikke noget med donating kiste. Så er der fjernsyn og bøger. Hvad er den stue her? Inspektøren var her. Køleskab? Jeg er slet ikke god for alt det kylling. Wow. Godt aktivt for, at jeg løber tør for kylling. Wow. Poletter? 27 iron poletter. Vi skal op og gamble. Vi skal have nogle penge. Det er til økser, der er. Det må være til pickaxes. Lue. Diamanter? Der er sgu lige en. Og det begyndte til at lave ordentligt helt. Det kan ikke alt være. Ej, hvor er det pænt. Hvad er det? Kaktus? Der er meget kaktus allerede. Der er godt nok bygget en gas her. Nu må vi have lidt. Sådan. Fedt det her. Jeg har aldrig troet, at det her nu var. Virker den her faktisk så? En diamantblok. Og der er weed her. Wow. Og der... Shit. Wow. Og jeg troede, at man skulle være sådan speciel for at få de her celler, men jeg vil bare mig, eller hvad? Okay, strip. Hvor er min stripper henne? Ej, hvor fedt. Jeg ser i en film, at der skal være noget bag maleriet her. Enchantment. Wow.
Ej, hvor vildt. Det her simpelthen, det er kongesjælden, altså. Altså. Jeg synes, at mine venner ikke kan komme med herop. Wow. What the... Man er ude med at have kyst til kyllinger også. Ej, hvor vildt. En VIP-celle til mig. Det her, altså, jeg tænkte på den større celle, men det her, det er jo fuldstændig over mine grænser. Om der er jo... Der er jo sindssygt meget weed her. Det er jo helt wow. Nå, vi skal have noget, vi skal tage noget kylling med. Vi tager nogle poletter med. Det skal nok blive fedt, det her. Jamen, det er luksus. Nå ja, forresten, motionshunden bor her. Chris Harbour bor derovre. Og vandblomfarm, det er vagtgangen derovre, tror jeg. Og så har vi selvfølgelig tænkt på det hernede. Lad os spille nogen for nogle med monitors. Se hvad vi kan vinde noget. Guld, 7.000 dollars, det er jo ikke så ringe der. Vi kører bare derudad. Selv. Det er jo fantastisk. Jeg havde ikke lige regnet med, at det kunne lade sig gøre på så kort tid. Okay, kan jeg så det? Jeg har hørt, at heroppe i A-blokken, hvor jeg er blevet placeret, så kan man faktisk godt grave sig ud. Man kan grave sig ud. Jeg har ikke hørt forhen, men jeg ved, man kan. Det er jo det, altså. Nu får vi fundet vand med en masse penge, mand. Og jeg glæder mig til at få solgt. Det bliver vildt. Vi stopper ikke, før vi har 20 mil, og så venter vi. Fordi jeg har hørt, at der er nogle andre, alle dem, jeg havde bekendtskab med, de vil have fat i mig, de vil snakke med mig om tingene. Så ja, vi må få se. Må vi få skrevet nok point sammen til næste gang, til tyven kommer forbi.